Her kan man så se akvariet, hvor jeg for 14 dage siden havde det halve vandet af. Og så har jeg skoldet det simpelthen med kogende vand på den øverste halvdel, altså den del, som var fra vandoverfladen og så op. Nu har jeg så her i går haft det fuldstændig tømt. Og så har jeg fået skoldet den nederste halvdel, og det øverste igen selvfølgelig også, når det nu har det tømt. Så går der cirka 14 dage, så kommer det til at se ud som det øverste, altså. Ligesom dengang jeg købte baggrunden. Det bliver simpelthen så fint. Man kan se alle aftegningerne i farvespil, og ja, det er både rød og grå og sort. Som vi kan se, så er det faktisk bare grønt det her. Det var endnu mere grønt i går, da jeg startede med at koge på det. Nu går det lige sådan en lille uge, 14 dage, så er det fuldstændig grå det hele og fint.